Hvad så, ræver og væskebjørne derude, og velkommen tilbage til Tempracraft. Okay, du er seriøst sær. You're odd man. Nej, okay. Jeg tiller lige lidt på Tempra igen, og det ved jeg, at jeg har gjort fra noget tid siden. Nu kører jeg det bare igen. Jeg har lyst til at lave et eller andet, skal vi ikke zombie equipment eller sådan et eller andet. Jeg tror bare, jeg går okay. I går til blodfærden. Er der ikke noget, man kan lave det her? Det må det da være. Så sidste gang, der ved jeg, at det var her, jeg tillod, og det gik da rimelig godt. Nu er der bare blevet bygget en hel masse ting der, hvor jeg tillod. Det er der så ikke nu. Sådan lidt her. Fuck den dig. Eller lad efter min server i Jona. Nej, det er ikke. De er seje nok, bare de kommer igen. folk på min server, de er mega awesome. Fordi de joiner min server og ikke andre. Det lyder bare så selvegoistisk, det der. Michael, hvor er du henne? Ja, jeg er her. Okay, jeg har spillet en zombie quam. Jeg tror, at jeg tager afsted i Redstone sin arena. Det forstår jeg virkelig ikke. Lad mig enchante min sværd og mit rustning. Ikke enchante noget, jeg bruger bare enchante 16 og 17, det er hvad jeg bruger. Så kan jeg one-hit zombie næsten. 20 hit eller one-hit. Sådan lidt ligegyldigt. Det er bare et, jeg skal enchante det her. Lort. Kommer du ikke til at spille zombie, Quim? Jo, jeg kan bare ikke lige huske, hvor fanden hele den står henne. Jamen, portalen den står sgu da i spawn, ligesom alle andre steder. Ja, hvor hen i spawn, det er der, for den står bare... Ej, goddøgnet! Okay, Michael, kom her. Ja, nu kom. Nu er det en zombie kun. Godt sikkert, jeg skal ind i portalen. Kom så, lad mig komme ind. Okay, jeg tager videre ud og ind i... Ja, du har... Åh, der er zombier. Dø, dræb dem, dræb dem, slå mig ihjel. Jesus Christ, der er en wave i gang. Okay, ja, det skal... sword skills increased. Draw, dink. Okay, jeg får seriøst sword skill til det her. Okay, lad mig se. Er der ikke en wave i gang? Jo, der er wave i gang. Okay, det er der så ikke mere. Lad os dræbe alle zombierne, så få nogle penge for det. Sidste gang, der var bare 1 million folk med i min chat. Det er sådan et. Og det... der er hul i jorden. It was not me. Var det dig? Yes, it was an accident. Forbandet dig. Okay, pas lige lidt på næste gang, du... Ja, men det var fordi, jeg glemte at tage mit kigge med. Det har jeg så gjort nu. Velkommen med E. Skide godt. Endnu et mesterværk fra Ulrik. Ja. Okay, sværhedsgrad hardcore mode set. Skal vi ikke spille hardcore, eller skal vi spille normal? Du bestemmer. Jeg skal bare spille noget hardcore, mand. Start. Så var der en, der prøvede at svømme i lava. Det er sådan lidt fælde. Oha, jamen jeg elsker jer. Jeg elsker jer meget højt. Altså, er du game mode? Nej, jeg er ikke. Kom nu, er ned. Du flyver. Nej, ja. Jeg er selv og slås op. Jamen, jeg bliver da totalt bollet her. Af zombier og edderkopper. Jeg vil hellere have sex med zombier end edderkopper, vil jeg så sige. Yep, det er da rigtigt. Oh my god sakes. Hvorfor så sige? Hey, Michael, følger du med i min nye serie, min kanal, min nye Let's Play? Ja. Som er jo insensivt at starte. Ja, jeg skulle lige røde på insensivt efter at have lavet en Let's Play. Det jeg skulle lige gjort. Røde en tur på insensivt. Yes. Yes, sir. Yes, det er også godt. Nej. Oh my god sakes, jeg bliver sprunget i luften af en creeper. Kan I så sm... Slame by a cave spider. Ja, meget noget, men ikke. Okay, du døde altså simpelthen også. Nu skal jeg se, men lidt. Jeg døde. Jeg tænkte mig, hvorfor erstatter jeg ikke snart alle warps med TB commands i stedet for? Det skulle da meget sejere. Jeg husker, jeg kan huske den der TB command, så kan det være, jeg kan lave den i hånden næste gang, jeg kommer til. Jeg har den på et stykke papir lige ved sådan. Det er jo siden af mig her i virkeligheden, du ved. Graferne til, hvordan den kommer herhen. For god's sake, dø med jer alle sammen. En villager zombie og en creeper. Okay, så døde man. Kom her.
Man får også ret hurtigt XP op og sådan noget af det her. Ja. Yeah. Lille. Så jeg har måske tænkt mig, at det er jo sådan en eller anden ting, som der kan fjerne alle ens XP på et tidspunkt, fordi jeg er dødtræt af at bare ligge inde med 2000 XP eller sådan en eller anden lort. Åh, nu er det slut. Skal vi ikke lige reset, fordi at, der er altså nogen, der har spillet en reset, man her. For jer, der er ny på min kanal, så siger jeg altid, at der er en IP i descriptionen til min server, og der er et link til min Facebook. Og Ulrik, ikke for at sige noget ondt, men du har en pil både i, i hjertet og i skulderen. De er bare ikke noget hjerte, okay. Hallo, han er en vaskebjørn, så burde han også have noget hjerte. Ja, han er organer, ligesom alle andre. Ja, det tænkte jeg nok også. Okay, se, nu står der et deroppe, vi kan finde en wave. Det er godt nok ikke plug-in, men redstone, for jeg der er nye herinde. Så det er redstone arena. Og nu bliver jeg sprunget i luften af en creeper. Men den har jeg heller ikke lyst til at sex med, fordi den har ingen ben. Jo, den har tre. Fire, tror jeg. Fire eller tre ben. Som du også selv så inde i det der museum, dengang du var til Minecon, ja, okay. Ja, der så du jo, hvordan dens hjerte er en creeper. Det er simpelthen bare en TNT-blok. Den har ikke noget hjerte, en creeper. Den er simpelthen, hjerte af guld, det er chibi. Jeg har godt nok ikke lyst til, at hjerte af guld ind i min bryst. Det ville da fandme også veje utrolig meget, hvis man skulle have et hjerte af guld. Juhu, jeg har sådan lige 24 karat guldhjerte. Hvem vil bytte? Nej, det vil jeg sgu. Ja, fedt nok. Og jeg fik en poisonous potato. Smid du en poisonous potato til mig? Nej, det er bare en af mine potato. Okay, whatever. Okay, gå væk med jer. Smut med jer. For god sakes. Okay, der er vi. Oh my god. Okay, man døde. Lad mig lige se, om jeg kan huske mine koordinater. Det lægger jeg på det her stykke papir. Det var... Jeg tror, jeg kan TP... 340... 36... Player not found. Screw you. Okay, jeg skal have sådan en eller anden command block sted, hvor jeg kan teleportere ind til alle mine koordinater. Det var så sejt. Et eller andet warp central. Du holder kæft, du gør. Ja, fuldstændig. Efter det, jeg sagde med det 24 karat guldhjerte, som alle mennesker burde have placeret ind i hinanden. Ja, tak. Godt nok, hvis Tibi havde et 24 karat guldhjerte ind i sin mave, så tror jeg godt nok, han ville få svært ved at være leve, tror jeg. For det kan ikke pumpe. Altså, tror du ikke, alle mennesker bare ville have svært ved at leve med et 24 karat guldhjerte? Jo, hvorfor diskuterer vi egentlig det? Det ved jeg heller ikke. Du startede med det der med organer og sådan noget, Chibi. Det var dig, der startede. Med organer og Chibi. Okay, nu spurgte jeg lige over på normal, fordi jeg gider ikke dø så mange gange. Sådan på normal. Nu spawner den ikke K-spiders og spiders og skeletons. Eller nogle gange spawner den skeletons, men chancen er 1-100. Ja, hvilket vil sige, at chancen for at få en pil igennem hovedet er 1-100. Ja, tak. Du har nogle pile sådan lidt over det. Der var lige en remaining case bare der. Ja, i lige måde. Du ser sgu heller ikke for godt ud, når det lige gælder. Jeg har et pil i kinden. Stakkels Chibi, stakkels Chibi. Hey, er nogen, der kender en dyrlæge? Nej, desværre ikke. Jeg er ikke dyrlæge i hvert fald. Nå, men det er Chibi. No shit, han er uddannet dyrlæge. Og så holder du kæft. Nej, jeg gør ej. Jo, det var da kæft. Jeg koncentrerer mig bare om ikke at dø i de skide zombier. Jeg kan også godt koncentrere mig om at dø på dig. Jeg kan koncentrere mig om at stikke mit svær lige. Kæft på dig. For dang it, goddammit. Har du startet en wave mere? Nej, jeg har ej. Når denne wave her den slutter, så starter du den næste wave, okay? Okay. Du starter den næste wave. You got it. Well, jeg har nogle høje seertal for nylig. Jeg har 53 videoavisninger sådan gennemsnit om dagen. Og når jeg får 80 videoavisninger gennemsnit om dagen, så kan jeg blive partner via Social Blade. Og det ville være mega fedt.
Og nu skal jeg ikke skrive sådan noget ned i chatten med partner, det skal i 1000 views og en masse abonnenter, for det er ikke rigtigt. Der findes mange forskellige steder, hvor de kan få partner, og hos Social Blade, hvis I kender det, der kan I bare gå ind på socialblade.com og så søge mit YouTube-navn, så I kan se alle mine YouTube-stats. Og der kan I se, at jeg får 53 videovisninger sådan gennemsnit om dagen. Og om måneden får jeg 1235 gennemsnit videovisninger. Og jeg sådan sidste måned, der fik jeg 3 abonnenter, så det er sådan lidt rimelig godt. Men der kan I se mine stats. Og der skal man kun, du må gerne starte en wave, der skal man kun have 80 videovisninger om dagen for at blive partner. Hvilket er nemt. Så det kan jeg det kan jeg hurtigt skaffe. Jeg ved, at en af mine venner, der hedder Shukbob, er blevet partner for nylig. Hedder den Runfish. Jeg er syg. Jeg kaster snart op. Hvis du ser med, Konger, som jo er XBuilderXX, jeg ved ikke, om han ser med, så skriv noget i kommentarerne, for jeg vil gerne vide, at du stadig ser min video, men whatever. XBuilderXX, Konger. Ja, Philip. Lad os bare kende ham, Philip. Nu ved jeg, hvor du har navnet Konger fra, fordi du har navnet fra sådan et spil, der hedder noget med Konger. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Konger FTB, eller sådan et eller andet. Med sådan en Ian, der hedder Konger, og hans yndlingsdyr er Ian, og han har valgt, at hans Animatic, som er min klubs navn, de skal have sådan et RP-navn, det er så Konger. Så nu ved jeg, hvor han har det fra, det er sådan en god ting. Jeg ved så ikke lige, hvor Dovndyret Andreas har det fra, fordi det er sådan et, Dovndyret Andreas hedder bare Dovndyret Andreas, hvad siger du? Altså, jeg ved heller ikke, hvor han lige har det der Dovndyret Andreas fra. Og der er ingen, der skal spørge mig, hvor jeg har TV fra, fordi det er sådan noget, jeg selv bare lige har fundet på. Kommer verden fra noget spil eller en film engang set, det er bare noget, jeg har fundet på. Og så, ja. Så Chibi, det er bare Chibi. Chibi. En nuttet vaskebjørn, som laver YouTube-videoer og har sådan et tv-selskab, der hedder Den Snu Vaskebjørn. Det er i hvert fald hans karakter, Olle. Til dem af jer, der ikke ved, hvem Chibi egentlig er. Og Chibi, det er også mit skin, jeg er på. Du må ikke starte næste wave, og gider lige redde mig, fordi der er zombier. Ja. Au, tak. Au, jeg redder mig lige fra zombierne, tak. Åh, for helvede. Åh, hjælp mig. Hjælp mig! Jeg bliver... Tibi dør! Okay. Ah, tak for det. Jeg kan lige tage mit armrace, så I kan se min skin. Det er det, Tibi. Så han har sådan en hale. Du kan lige prøve at slå capes off, så I kan se ham. Sådan multiplayer settings cape off, så I kan se, han har sådan en hale. Cape. Og nej, jeg har ikke noget cape mod. Jeg har været til Minecon. Og hvis I ikke ved, hvad Minecon... Kan du se min kappe? Kan du se min kappe? Kan du? Ja. Okay, godt. Wave 3. Næste wave. Og det... Okay, jeg dør, synes du. Jeg gider lige redde mit liv. Tak. Red mit liv. Slå mig ind. Hjælp! Lakker dig. Jeg bliver slået i blåfisk her. Okay, jeg får et problem. Skønt, jeg har armor og sådan noget på. Okay, nu har jeg taget mit armor af. Måske er det derfor, jeg er sådan med ham. Rimelig godt, jeg har sådan en klub, der hedder Animatic, som handler om, at man vælger sådan et kendingsdyr, og så får man et skin ind i Minecraft, der ligner det dyr. Nu plejer jeg at lave skin til alle mine medlemmer, fordi jeg er sygt god til det. Jeg har selv lavet mit chibi skin, og altså fra scratch, og det er sådan rimelig fedt. Så når man så har gjort det, så har vi sådan en speciel Skype, hvor vi kan snakke sammen. Gruppe, hvor vi kan snakke sammen. Nu savner jeg virkelig meget at snakke med Andreas og Philip. Det gør jeg altså. Jeg ved ikke, Andreas, der ham hedder Dovndyret, eller Andreas 00 på min server. Og Philip, der ham hedder XBuilderXX. Det er noget tid siden, de har været inde. Jeg vil gerne se dem igen i hvert fald. Det er ikke nogen hemmelighed, jeg savner dem. Det er nogle af de første... Anders 123153 fra YouTube. Anders. Han var den første ven, jeg fik over YouTube og Minecraft. Og derefter, der kom de to. Så det er sådan dem, jeg har været venner med længst tid. Hej, du hjælper os lige lidt, Kasper. Så det er jo, det vil være rigtig fedt at høre fra dem igen. Han har slået over på hardcore. Ja, hvorfor den der... Der er en spawner, der spawner nu. Nå, så slukkede den. Den var lige bugget. Han slået over på hardcore, den. Den nonny, han slået over på hardcore. Vi vil...
Vil du spille på normal? Thank you very much. Du våger kraften med start wave. Ej, du har startet wave. Åh, jeg er på den. Ja, det er ikke mig, det er ham den anden. Ja, tak. Ja, jeg ved godt, det ikke er dig, der har startet wave. Åh, kom. Damn you. Damn you, gonna die, son of a gun. Son of a gun, no, no. Ugh. Fuck, jeg lyder som Captain Sparkles, når jeg gør det der. Jeg ved ikke, om du vil give mig ret, Michael. Men jo, det vil jeg. Det vil jeg. Ja, yeah, okay, that's some bitches. Hey, you die, you meat sack. Fucking some bitch. Die. Ja, det minder mig om Black Ops Zombies. For Black Ops 1. Nu har jeg jo blevet 1'eren og 2'eren Black Ops. Og jeg har også World at War, men den er lige solgt til GameStop, så jeg kunne få nogle monies. Jeg manglede nogle gyser, nogle skyser, nogle... Det ved jeg ikke, hvad jeg skal kalde den. Coins. Hvad? Coins. Tempra coins. Hvad er nogle Tempra coins? Nogle kolde kontanter, du. Nogle kolde kontanter, ja. Og gyser, nogle, slander. Og nogle, ja, Monix. Nogle varme kontanter. Lad os kalde dem det. Yes. Nogle lune kontanter, ja. Ej, kæft, det lyder forkert. Det vil have nogle lune kontanter. Jeg kan ikke være, jeg griner så meget. Ej, kæft. Oh my god. Okay, for dem af jer, der synes jeg er lidt mærkelig på YouTube og sådan, har sådan en mærkelig personlighed, bare skriv ned i kommentarerne. Vær ikke bange for det. Jeg er sgu åben over for alle. Så jeg vil gerne svare på de fleste kommentarer, jeg kan. Jeg startede på YouTube, ikke fordi, at jeg ville blive partneren tjene penge. Ikke fordi, jeg ville blive berømt. Ikke fordi, jeg ville bare være mig, altså jeg bare gerne være mig selv. Jeg elsker at lave videoer, og det lærte en klog person en gang. Hans navn er Jordan Maron. Også kendt som Captain Sparkles. Åh, for helvede. Forbandet creeper. Sigt af noget møg. Oh god. Men nu. Au. Men I må gerne komme med nogle idéer til nogle videoer, jeg kan lægge ud. Jeg vil elske at høre, hvad I synes. Mere fordi, at jeg kan sige, hvad jeg... Til jer, der er nye derude, så kan jeg sige, hvad jeg har serier kørende lige nu. Jeg kan ramse dem op. Måske, hvis jeg har glemt nogen, så kan du nævne dem, Michael. Ja. Yeah. Kuhn spiller Hitman Absolution. Kuhn spiller Minecraft. Redstone fremvisning. Kuhn chiller lidt på Tempracraft. Hvad er der mere? Kuhns eller i hvert fald når du laver vlog. Ja, Kuhns vlog. Ja, det er rigtigt. Men den seneste hed Kuhns Random. Ja, Kuhns Random vlog. Vlog. Ja. Men det hedder alt sammen Kuhn til at starte med. Det er fordi, at Kuhn, det er til jer, der ikke ved hvorfor, at alting hedder Kuhn til at starte med. Det er fordi, at det er... Ja, nu skal jeg sige det. Det er mig, der har lyst til at sige det i dag. Check nummer. For God's sake, hvad sker der for mig? Hvorfor går jeg til siden, når jeg... Jeg bliver med at gå til siden. Sådan der. Det er fordi, at Kuhn, det stammer fra raccoon, som er vaskebjørn på engelsk. Raccoon, det er altså vaskebjørn på engelsk, til jer, der ikke ved det. Så, og til jer, der synes, min intro, den er ikke kedelig, men den er vel rimelig god, men sørgelig. I må også gerne sige det, for jeg synes selv, min intro er lidt sørgelig. Måske laver jeg den en gang i nyheden, der er lidt mere fuld af sjov, fordi at den minder er slet ikke mig. Det lyder som sådan noget musik, man spiller lige før jorden går under. Eller til en begravelse, sådan. Det er lige inden kisten bliver sænket ned i jorden. Ja, så ser vi sådan... Sådan en... Ja, det... Og lige når en film starter, så sådan... Det lyder rigtigt. Men det er sådan, altså det er bare sådan, man hører det der sørgelige musik, da, altså, hvad så rever vaskebørnene ud? Velkommen tilbage til Minecraft. Oh my god, har man lige set den med? Ja, det jeg har jeg også i slutningen af min, jeg synes, jeg skal arbejde lidt på mig selv, fordi i slutningen med min let's play, der virkede jeg sådan lidt, okay, ja, det er i orden. Det er fordi, at let's playen blev faktisk optaget klokken 2 om natten. No shit, jeg var ved at dø.
Af træthed i hvert fald. Ja. Jeg kunne lige så godt gå i min egen grav. Så det var sådan lidt... Tid er stille, mand. Tid er stille, hvad? Hvorfor? Jeg tænker bare fra sidst, vi var så sammen, da vi var... Hvornår fanden gik vi i seng? 4:30 eller sådan noget? Ja, vi gik i seng 4:30. Hold kæft, hvor var det, ja. Ja, hold kæft, du var smadret. Vi sad og spillede Black Ops og Minecraft og spillede på min server, hvor der var ingen på klokken 5 om natten eller sådan noget. Ja, jeg kan ikke lige huske, hvornår... Det var LAN party uden kult, og ved hvad, man skal synes, det er kult eller monster eller noget eller en eller anden energidrik, når man har LAN party. Skal ja, man... Altså, jeg foretrækker enten Red Bull eller monster. Kult er okay, men... Jeg foretrækker monster. Ja, af en eller anden grund, så er det jeg er kun kult, det gælder ud. Hver gang jeg har drukket kult, så bliver jeg simpelthen så svimmel. Jeg ved ikke, hvorfor. Men det er kun kult. Jeg ved ikke, hvorfor. Måske de putter det et eller andet i, jeg ikke tåler, jeg ved ikke. Men ja, men alt andet, det er jeg sgu ligeglad med. Og jeg synes, det smager så godt, energidrik. Specielt Red Bull og lidt monster. Personligt er jeg ikke så vild med monster. Måske det er, fordi det har sådan en stærk smag. Hvis jeg ser den film, der hedder Over Hækken, nu er det ikke fordi, at jeg ser tegnefilm, eller det gør jeg nogle gange, hvis jeg glæder mig. Men der er sådan en lille eren, der hedder Hammy, mega hyperaktiv. Tror jeg nærmest, det bliver ligesom ham, hvis jeg drikker Monster Energy. No shit, det bliver sådan, hvad skal vi nu? Lad os lave et eller andet, lad os gå udenfor, og så skal vi skal spille, nu vil jeg så gerne spille kort, fordi, nu skal jeg kraftedeme spille, jeg bliver sådan en helt hyperaktiv squirrel-agtig. Yes. Så, kan man overhovedet, lad mig lige teste, at man kan starte en wave. Nej, man kan ikke starte en wave, når man har gennemført spillet. Gik du lige ud af samtalen? Nej, overhovedet ikke. Nej, jeg blev kigget fra en samtale, jeg var blevet inviteret med i. Okay. Well, I skal ikke ud til jeres Skype. Alle, der går ud til jeres Skype, da jeg hørte den der lyd, der jeg skrev lige i kommentarerne. Nu har jeg chillet lidt på Tempercraft i dag. Skideskønt. I må altså også gerne join serveren, det er en rigtig fed server. Det er det. Det er en rigtig fed server. Okay, nu går jeg lige hen og sælger alt mit stof. I skal huske også have money for at se alle jeres penge. Her på serveren kan I både parkour, I kan spille deres subicum, hvor I kan tjene penge på det. I kan spille PvP, I kan spille Survivor, I kan lave freebuild, I kan lave Survivor plot verdenen, hvor I bare kan lave jeres egen grundning, andre kan smadre på og så videre. Rigtig fed server. I kan prøve at join den, hvis I får lysten til at gøre det. Og nu skal jeg passe på, at I ikke får sådan nogle lyster. Det dur ikke. Få nogle andre lyst. Kæft, jeg er meget red and fleshy. Altså, prøv nogle bones her. Okay, jeg skulle ikke særlig mange bones. Hvad med spider? Ej, jeg er ingen spider. Altså, hvad med string? Jeg er en del string. Jeg er næsten ingen gunpowder. Men jeg har mange penge nu. Før der havde 2.000. Nu har jeg 2.700. Lad mig lige se. Lad mig lige gå tilbage bagefter. 2.196. Og nu har jeg 2.796. Okay. Så jeg fik præcis 700 timmercoins. Bare for den der runde i Samikum. Og så kan jeg gå herned i shoppen og bruge kraftet med sådan møgregn. Nu kan I se, jeg ved ikke lige, den er også bare forsvundet. Kraft i mig. Lad os lige prøve at placere den igen. Det er Bristol Lamp. Så nu har vi vist snakket om det, vi skal snakke om nu. Så nu kan I bare købe last. Lad mig lige give en demonstration af mig, som jeg køber ting. Lad mig sige, jeg vil have nogle pistons, og jeg vil have nogle redstone number. Dem der, jeg vil også have en diamant, jeg tror jeg er rød. Ikke en skid, jeg er ikke en skid rød til en diamant. Jeg er rød til en emerald, hvis I har fået den her village, er det en god ting. Lava vand er lidt dyrt, så det skal I skaffe survivor, hvis I ikke vil. Hvis I er sådan et, hvis det er sådan som perspektiv, I vil overhovedet ikke bruge survivor-verdenen, så kan I faktisk godt det, fordi man kan skaffe næsten alt i shoppen. Er det ikke rigtigt, Michael? Jo, næsten alt. Michael er min stolte admin, og hvis I ser en, der hedder Zeppelin inde på min server, så er det... Hovsand, nu bliver jeg tilbetalt til sprog af den grund. Så er det min stolte medejer. Så det kan I også se i den her. Det her fede sprog, jeg har fået bygget. Så det var det. Ciao! Ciao! Husk at like, comment og subscribe. Hej hej. Hej.